Hej alle sammen, velkommen tilbage til den store gård. I dag bliver en dag, hvor vi er ud og have samlet de sidste baller sammen ude på marken. Lige herude til højre for os, der ligger stadigvæk en masse små halmballer, som vi selvfølgelig skal have samlet i vores autostacker og har lavet nogle lidt større baller ud af det, kan man faktisk godt sige. Herovre, der er min beton blevet tør. Det er mega, mega godt. Jeg kan gå på det og det hele. Og jeg har ikke testet, om det kan bære en vogn med et fuldt læs, men det burde det kunne. Jeg har i hvert fald bestilt så meget, at det burde kunne bære. Så det har jeg selvfølgelig fået jævnt godt ud og fået stampet, og så har jeg fået skovlet herind imellem siloen så godt, som man nu kunne, fordi jeg synes, det vil give bedst mening at få det skovlet så langt ind som muligt. Så nu venter jeg egentlig bare på, at der kommer nogen og får skåret en rille, ja nok måske herudefra, og så måske i en meters bredde, og så ind, og så lige få en snegl koblet på blæseren. Eller jeg ved faktisk ikke, om de bare lægger en snegl ned, og så at den egentlig kan suge op dernedefra, så de blænder den der af på en eller anden måde. Det er jeg ikke helt klar over, men de ved, hvad de har med at gøre, de har gjort det tit. Så har jeg jo lige den lille stamper stående, som jeg skal ned og havlevære. Herover har jeg også fået lagt noget beton ud, og det er nok det, jeg måske synes er blevet bedst, i hvert fald i forhold til mødingspladsen, fordi det sviner en hel del, når jeg kører møg ud. Så der blev også lagt en rest ned, men om det blev lagt ned på langs, eller om de lægger et par stykker ned på tværs, det ved jeg rent faktisk ikke, men det finder de ud af. Og så skal jeg have sat en højtryksrenser op, og jeg måske enten skulle stå lige her i hjørnet, eller henne på det hjørne her. Det kommer lidt an på, hvor lang slangen den er, fordi at, jeg vil egentlig helst gerne holde herhen ved resten og skulle vaske sig. Men det må jeg lige snakke med forhandleren om, fordi han har i hvert fald en, som jeg kan købe til, jeg tror han sagde 4500 eller noget i den stil. Så altså, det er meget frem til at også få anskaffet mig. Så har vi her om ved gylden, og det er egentlig bare for ikke, når vi kører gylde ud i efteråret, at det ikke bliver alt for mudret. Jeg har lagt noget ud herom. Jeg skulle måske ikke have lagt det helt ud på vejen, men jeg synes, jeg havde skovlet nok i beton, at jeg gad simpelthen ikke at skovle det længere ind. Nå, første opgave er at køre ned med den her lille stamper, som vi har brugt. Så jeg får lige vognen pumpet ned igen og får lukket bagklappen, og så er vi egentlig... Ja, jeg var ikke lige så heldig, da jeg kørte den op på. Det, mig og den fjernbetjening der, det gik ikke så godt i spænd, men jeg har da ikke hverken lavet buler i vognen eller nogen ting, så det er faktisk egentlig en ret stor fordel. Så fik vi den ned på plads, og så skal jeg lige sætte en strop om. Jeg håber, den bliver der med den ene strop, som det lykkedes mig at få sat på. Så ind i John Deere'en og få den startet op, og så skal vi lige have døren lukket. Så skal vi egentlig bare lige have vendt rundt her. Det håber jeg, vi kan. Sådan. Og så har jeg talt med forhandleren angående min Fendt. Og han siger, at den kan godt laves. Men det vil komme til at koste mere end traktoren, den er værd. Fordi jeg skal en helt ny gearkasse på den. Det hjælper engang bare at skifte et enkelt gear. For eksempel bakgear. Fordi det er jo sådan set egentlig... der er det galt. Det er, når jeg sætter den i bak så mange gange, når jeg... Hører møg ud for eksempel, så han ville jo fraråde mig at få det lavt. Han sagde, at den kan jo sagtens bruges, bare ikke lige til frem og tilbage en hel dag. Så det jeg har gjort, det er, at jeg har bedt ham om at bestille en minilæsser hjem. Den er godt nok voldsomt dyr, men jeg synes, at... vi godt kan forsvare, at vi rent faktisk får os en minilæsser, fordi vi skal jo både læsse møg, og vi skal fodre dyrene, og vi skal køre noget hø og noget halm. Så, men om han har fået den hjem endnu, det ved jeg faktisk ikke. Det kan vi jo lige prøve at kigge, når vi kører forbi herhen. For jeg skal sådan set også have min Fendt hente, fordi den tror jeg ikke, at han kommer og leverer. Vi kan lige prøve at kigge ind. Jeg ved faktisk ikke, om han har sat den herinde, hvis den er kommet hjem, eller om den står over ved... skuret derovre. Der står ikke rigtig noget. Der stod i hvert fald en... man skal lade være med at kigge alle mulige andre steder hen. Der stod i hvert fald en minilæsser der. Og så nu kører jeg over med den her stamper. Det tager cirka
en halv times tid, vil jeg gætte på. Så drøjer jeg lige op til forhandleren og hører ham ad, om det er den, han har bestilt hjem til mig. Så er det bare at dreje ind hen ved forhandleren for lige at se. Jeg skal ind og have betalt, faktisk. Jeg har ikke gjort det nu, fordi han sagde, vent med at betale, til den er kommet hjem. Og det har vi selvfølgelig ikke fået gjort. Jeg blinker lige ind, og så må vi lige ind og høre. I dag der sidder han forhåbentlig ikke i middagspause, men det kan egentlig være, at han sidder i kaffepause, for det er nok lige omkring morgenkaffetid. Og jeg må hellere slukke, fordi at, det kan godt være, at der lige går nogle minutter med den, og nu skal jeg igen have hævet dankortet op af lommen, som jeg helst ikke gerne vil. Så fik vi betalt 57.250. Det er nok nærmest noget af det aller dyreste, jeg nogensinde har købt, tror jeg. Jeg kan ikke lige huske, at jeg har brugt så mange penge før, men nu har vi også en maskine med lang levetid. Og det var dejligt at fulgte en skovl med, faktisk. Vi har godt nok en skovl, men det må vi jo så lige se, om vi skal have den der solgt, eller hvad vi skal. Men det er nu også lige meget. Jeg ved ikke, hvorfor de sælger den med skovl, men det er jo også lige meget. Og hvor meget det lige kan være, det er egentlig heller ikke lige helt klar over. Det var sådan set egentlig kun maskinen, jeg lige gik efter, så jeg har egentlig kun betalt for maskinen. Så super dejligt. Vi skal hjem og have sat vores autostakker på, og så skal vi have samlet de sidste baller, og så er jeg en lille smule spændt på, hvor mange, jeg ved ikke, om jeg skal kalde dem baller eller stakke, vi skal køre op på loftet. Og hvad der lige er nemmest. Jeg tror måske bare, det er nemmest at køre over og hente dem over på marken, og så køre direkte op med dem, i stedet for at læse dem på en vogn, som jo for øvrigt står nede ved forhandleren. Og så køre hen til rampen, og så læse dem af igen. Det er måske lidt molbo-arbejde. Det kunne jo være, at den kunne løfte en 2-3 stakke, når vi nu alligevel er i gang. Marken herude til venstre skal vi også have revet sammen, fordi vi skal have installeret til hørerne. Og vi har noget dejlig ensilage til dem, ud over de baller, vi har stået nede bagved. Dem kan jeg sådan set bare lade stå. De står ikke rigtig i vejen for nogen. Så kan vi jo, de skal vel egentlig bruges først, hvis ret det skal være ret. Det må jeg lige prøve at se, om jeg kører herop og sprætter en op en gang imellem. Så er der en ud af jorderen, og så skal vi lige have den der sat på. Så går vi der, og en PTO, og alle slangerne. Sådan. Så skal jeg se, om jeg kan sådan nogenlunde, hvor vej jeg skal køre. Jeg skal jo nok køre højere om, så jeg bliver ved med at køre herude, hvor der ingen baller ligger. Selvom jeg synes nu nærmest, det ser ud som om, der ligger baller over det hele. Vi får lige den der foldet ud. Der er jo stadigvæk baller i den. Der er jo ikke rigtig nogen grund til at læse dem af. Og vi kan egentlig bare starte her. Bare det er jo lidt forbi den første. Den der. Det skal jeg lige godt nok tæt på, synes jeg. Jeg ved, om den ikke kan skydes ud. Det kan den ikke. Det ser ikke ud, som om trækket ham egentlig kan give sig overhovedet. Nå, vi prøver, om vi ikke kan sådan nogenlunde komme ordentligt ind til. Sådan tager den. Den her, det var nu egentlig bare lige den, der lå lidt i vejen for mig. Lige tager den der. Sådan kan vi lige bakke lidt, så vi lige kan komme herned af. Og det er jo heldigvis heller ikke et job, der tager lang tid at samle baller, når vi har sådan noget dejligt maskineri til det. Så jeg håber selvfølgelig på, at vi kan få en 5-6 stakke igen. Nu vil vi lige prøve at se. Nu skal vi i hvert fald lige have det der om lukket op. Sådan, og ud med den. Lidt frem og luk. Så er vi klar til at fylde flere baller i. Sådan. 14 styk er store ball, vi laver. Og så var det jo ikke længe, end den mark her, den er helt ryddet for hø.
så mangler vi kun tre baller, som ligger lige her foran mig, stort set. Så det er jo ganske enkelt, og det har givet rigtig, rigtig mange. Jeg er lidt spændt på, om det kan være oppe på ølloftet det hele. Eller om vi skal finde et eller andet sted. Eller måske endda have regnet ud, hvor meget vi skal bruge. Fordi det kunne godt være, at vi skulle af med noget af det, fordi så meget hø. Ej, næsten en god idé, om vi ikke får brug for. Og den her, den tror jeg egentlig, at jeg sætter her. Fordi den skal jeg jo sådan set lige have tømt. Jeg kunne egentlig jo bare lige have rendt over, så taget de fire baller der, og så slæbt dem op. Men nu var jeg så godt i gang. Så fik vi det ordnet. Det er jo bare lige at åbne, og så tage dem, og så hive dem ud, og så smide dem op på hølloftet derop. Nå, vi skal have fat i fjatten. Og jeg presser en spændt fra. Og slanger og PTO. Og trækket. Sådan der. Så skal vi lige have fat i vores rive. Og så skal vi lige over og have revet græs sammen derovre, så det er lige klar til at samle. Prøv altså at køre henover og se, om der knækker noget beton. Det gjorde det ikke. Nå, det var super godt. Det havde jeg heller ikke håbet, selvfølgelig, men man ved jo aldrig. Jeg glæder mig altså simpelthen sådan til jeg glæder mig ikke til, at jeg skal af med en masse penge nede for handler, men jeg glæder mig sådan til at få noget, jeg kan vaske maskiner med. Og der. Får vi lige den vendt på. Sådan. Så er den jo lige klar. Det er jo lige en opgave for fjatten. En ganske lille opgave. Jeg lige lukke døren, så vi ikke får gennemtræk. Det er simpelthen så varmt. Jeg tror altså, jeg lader bare ugen stå åben. Og så meget støver det jo heller ikke, når det faktisk er. Det er jo ikke tør græs, der skal over ude. Så men ellers så, sådan som den ser ud inde i. Jeg tror faktisk, når jeg får fat i noget til at vaske maskiner i, så får den her altså lige en tur indvendig, og så lukker jeg selvfølgelig bagruden. Så må jeg så lige have det klimaanlæg der. Skru den en lille smule længere op. Eller længere ned i grader, tror jeg måske det hedder. Hvor end bare vi starter her. Så så et eller andet med, at den kan tage to skarfer. Og her rundt i forær, der tror jeg nu, at jeg egentlig bare skal sørge for at få det hele med. Og når jeg kommer over til den anden side derovre, det er jo den der lidt dumme kile, vi skal køre i. Og lige se, hvordan jeg lige gør det bedst. Sådan, det går lystigt. 18 km i timen. Jeg har jo ikke noget problem at trække sådan en rive her. Det kan man jo gøre med en 80 hestes traktor, hvis det skulle være det. Jeg kører lige en runde først, og så tror jeg, jeg venter med omgang nummer to, fordi ellers så ender det jo med, at jeg kommer til at køre ud i det, jeg lige har røven sammen. Det kan jo være, at det gør det alligevel, men så er det ikke så bøvl, hvis det kun er det ene. Jeg tror måske heroppe af, hvor det bliver en kiel, der er, tror jeg måske nok, jeg skal køre den tur her en gang mere, når jeg er færdig, for lige at få det røven ordentligt sammen igen. Det ser fint ud, og maskinen den kører jo upåklageligt. Stadigvæk, og det er dejligt. Det selvfølgelig smører os ordentligt op. Bare lige at fortsætte lige ud her. Derfor jeg ikke lige rammer mødingen over. Sådan, op med den. Der går vi lige lidt herned af. Jeg ved jeg faktisk ikke lige, hvor jeg skal starte henne. Jeg har en idé. Jeg sætter, at de to skal have ligge. Vi tager en runde. Jeg vil se, om jeg kan gøre det så nemt for mig selv. Nu skal jeg lige til at tælle. Det må være her, jeg skal starte. Cirka. Det bliver det i hvert fald. Her. Sådan. Så tager jeg egentlig bare lige herned. Det bliver så nogenlunde lige, tror jeg. Jeg kan selvfølgelig gøre det lige, men jeg kan lige så godt køre efter det, som jeg selv har slået. Så
er det så her, vi nok er nødt til at køre et par ekstra gange i foråret, tror jeg. Vi er nødt til at dreje lige i god tid. Nu er nødt til lige at forbi den derovre, inden jeg sætter den igen. Sådan der. Det er heldigvis også en opgave, som vi forhåbentlig ret hurtigt kan komme over, for jeg skal ned og hente den minilæsser. Så er vi i gang med at køre hø på loftet. Så vi kan få det sat ind. Og man lige kører det hele derop, det ved jeg rent faktisk ikke endnu. Der er mange baller derovre. Og hvad jeg vælger at sætte nogle af det nede. Måske med henblik på salg på et senere tidspunkt. Jeg kan finde nogen, der mangler små baller, som kan købe dem i mini big balle størrelse, fordi det er det jo sådan set, og der er 14 baller i hver. Nu har de samme størrelse som mini big. Nå, jeg drøner frem og tilbage nogle gange, og når den her mark her, den er revet sammen, så skal vi ud på en god tur ned til forhandleren, og så skal vi egentlig bare over og have fat i mini læsseren hjem og have sat skoven af. Et eller andet tilfældigt sted. Og så skal vi have sat et balleskud på. Så håber jeg, at den passer fra min frontlæs, for så skal vi nemlig til at samle hø. Så er vi ved at være der. Jeg vælger altså lige at køre en tredje omgang, fordi det blev lidt noget rod med den her lille mark, eller det her lille hjørne hernede. Jamen, vi kan få bakket op, så jeg lige kan få det sidste med. Jeg er ikke sikker, at vi lige kan det på den nemmeste måde, men vi sætter den der. Sådan der. Og den mark her, den blev også pløjet om. Og så får vi så den afgrøde, som i bund og grund bare skal høre gylde ud på, når det er blevet sået. Og så skal det høstes. Det er meget nemmere at komme ned bagved dernede med en majetasker end med alle de her forskellige maskiner, synes jeg. Så det er planen. Tag det der. Så op for enden. Sådan, så er vi ved at være færdige med den opgave. Vi kører helt herude imellem de to skar her. Sådan, op med den. Lukket. Så kan vi pakke den sammen, mens vi kører over med den. Det var opgave nummer to. Og tredje opgave. Det er jo ikke en opgave at gå ned til forhandleren og købe sin dejlige nye maskine, men det er jo alligevel en opgave at køre hjem og få stablet nogle baller. Altså spændt på, hvor mange baller. Det kan jeg faktisk regne ud, hvis jeg tæller, hvor mange bunter, der ligger derovre, og så ganger med 14. Jeg er ikke sikker, at jeg kan regne det ud, men jeg kan da gøre et forsøg på at regne det ud. Jeg har en idé om, hvordan jeg skal finde ud af det i hvert fald. Nu har jeg fat i en lommeregner, hvis tallet bliver for stort. Den har jeg bakket ind, og så lige lidt på deroppe et tag. Sådan der, det må blive der, den skal stå. Får vi lige åbent. Der, og kan vi lige få den af. Den skal vi ikke bruge lige nu.
og Petron, og af med den der. Fjatten, den tror jeg egentlig, at vi kører over i skuret med. Ja, grunden til, at John Deere'en den ikke er blevet kørt ind. Jeg kunne egentlig bare sætte ballestakken, så skal jeg alligevel have en traktorspænd på for at få den åbnet, så... Så... Kan den holde her? Sådan, en. Ej, der er mange. Nå, dejligt. Super dejligt, fordi det kunne jo være, at jeg kunne så nogenlunde regne ud, hvor meget vi skal bruge, og så få solgt noget af det. Den første ensilagesilo, der ligger lige her, den fylder vi i til køerne. Det er simpelthen det, vi skal bruge til dem. Det er det, der ligger derude lige nu. Jeg håber ikke, det er blevet for tørt. Og så må vi de andre to markerne ned, når de bliver slået, så skal vi have fyldt det i den bagerste ensilagesilo derovre. Men i hvert fald, jeg tager en lang tur ned til vores herre forhandler, og så hopper jeg op i vores nye minilæs, og så kører jeg hjem og sætter skoven, sætter ballespyd på, og så skal vi til at køre høj op på loftet. Her holder vores flotte nye maskine. Den er spritny. Den er vist kun lige blevet kørt ud af fabrikken og læsset af, og så er den blevet sat her. Mega, mega spændende at se om... Eller det bliver ikke mega spændende at se, om jeg får brug for den, for det gør jeg. Fordi jeg har ikke lyst til at få min felt ødelagt mere, end den er i forvejen. Sådan, så må vi lige prøve at se. Vi sætter den lige i frem, sådan. Så der må være noget lys et eller andet sted, vi lige kan tænde. Åh, nej. Nu er jeg ved at få lys på. Det er vi nok nødt til, når vi nu drøner rundt ude på vejen. Og vi kører jo ikke så stærkt. Så skal jeg lige lære alle de her funktioner her at kende. Det er nok måske dumt at gøre det på vej hjem, men den røde knap der, det er til frem og tilbage. Og de orange der, hvad må de er? De er til at gøre det hele længere og kortere med. Ja, det er jo meget enkelt. Så sidder der en lille knap dernede bagved. Hvad må den er til? Den, og det er nok til, hvis man har en... kiloklo på, kunne jeg forestille mig. Så er den til det. Nå, det er også bare vi kan... Vi skal hovedsageligt bruge den med en skovl på, så det var egentlig rart at lige sad i på. Men jeg har jo sådan set en skovl derhjemme, så jeg ved ikke om, hvis jeg nu passer på den her. Så kan vi jo sælge en helt ny skovl. Vi skal sælge den, vi har derhjemme. Det må vi lige prøve at kigge på. Vi må lige prøve at have kigget på, hvad der er størst. Jeg synes, hvis den her den bare er en anelse større end den derhjemme, så tager det jo ikke så lang tid at læse. Jeg kunne selvfølgelig også have to. Ej, det er måske også dumt. Så vil jeg egentlig hellere vaske en skovl, fordi jeg... Ellers så har jeg jo samme problem igen. Ellers så skal jeg bruge den lille skovl. Den grønne skovl, som den ser mindre ud, når jeg lige kigger, men det kan selvfølgelig være, fordi at... jeg har sat op i fenten, når jeg har haft den på. Og det må jeg lige prøve at finde ud af. Jeg synes ikke, jeg har brug for to i hvert fald. Men det kan selvfølgelig være, at jeg får det. Jeg vil lige om at have den sat et eller andet tilfældigt sted. Jeg tror egentlig bare lige, vi starter med at sætte den her. Sådan, så er der et eller andet med, at trykker på den der. Så kobler man faktisk helt automatisk af. Det er altså super smart, at det er lavt sådan. Den her skal vi lige prøve at ind til. Det kom vi der. Sådan. Så kan vi jo sådan set lige prøve at slukke lyset. Hvad var det lige, det var for en knap, jeg trykkede på? Var det? Det var den der. Nå, vi kan prøve. Ja, den har gået 0 timer. Den er spritny. Må hellere køre pænt. Vi ikke lave ulykker. Så håber jeg altså, at den kan løfte i hvert fald et par stykker af dem her. Ja, det er jo ikke lige så nemt at se, når den er vandret. Så ville det godt have sat en måler på et eller andet sted. Og det er det ikke gjort. Vi prøver lige at tage den her, så kan vi lige prøve at sætte en ovenpå. Nu lige prøve at skubbe lidt til den. Så kan jeg egentlig bare løfte op. Gå ind og sætte den der. Ned med det.
Jeg kan forstå, at de ikke kan montere sådan en stang på den, der viser, hvornår den er vandret. Og det kunne den sagtens løfte her. Jeg ved, om den kan tage tre. Eller det er måske lige at presse citronen en lille smule. Måske. Vi kan prøve. Ikke sikkert, jeg skal ligge og køre op med tre, men nu kan vi lige prøve, om den overhovedet kan løfte. Ej, det bliver måske også... I er vildt nok. Prøver. Ja, nu kunne jeg godt mærke, at der kom lidt læs på dem. Vi så bare køre stille over. Der er også noget projektør derude, er det ikke det? Jo, det er der. Det var da super godt. Det er så meget lys er der, hvis det går på det loft der. Og vi triller lige så stille derovre af. Hæver den lidt, så vi ikke banker vores hø ned i jorden. Det blev det ikke bedre af. Jeg ser, der er en måler der måske, der viser, hvornår... nej, det gør der ikke. Det kunne ellers lige have været rar. Det kan være, den sidder derude. Jeg bare ikke lige helt kan få øje på den. Så nu blev det lidt spændende, fordi det her, det kan... nu skal jeg jo tilte en lille smule fremad, når jeg kører heroppe af. Hvis den kan køre heroppe af med det. Ned til lige at tilt. Kan godt være, det er bare hurtigere at tage to ad gang. Jeg skal jo køre alt for forsigtigt, så lige til lidt tilbage, mens den lige flader lidt ud heroppe af. Måske sænke den en lille smule. Jeg kan jo slet ikke se porten. Kan overhovedet gå ind? Der var i hvert fald en låg derovre. Kunne den faktisk godt. Bare lige om jeg kan komme rundt herinde med den. Hvis nu lige holder her, og så bakker herover af. Åh, vi kan da, vi har da glemt at lukke døren. Sådan der, så falder vi ingen steder, hvis der går et eller andet galt. Det kunne det jo faktisk godt heroppe. Det kan vi så nogenlunde... Hvordan kan vi køre over? Hvis vi kører lidt længere over, så ved jeg i hvert fald, der kan stå to ved siden af hinanden. Kommer så lidt ned. Helt ind til... Ej, jeg tror, at jeg prøver at holde mig lidt ude, for det er jo faktisk de der udluftningskanaler. Det er måske en god idé at have dem heroppe. Sådan der. Tre styk. Jeg tror måske, at jeg prøver at tage tre igen. Fordi det er egentlig kun oppe af den rampe her. Jeg har nok kørt lige så forsigtigt, hvis jeg har kørt med to. Det er bare lige en eller anden indikator et eller andet sted. Er der ikke? Nå, det må vi leve med. I, hvad er der? 4, 5, 6, der er 8 tilbage. Vi har kørt 3 ind. Det er 11 gange 14. Det kan der overhovedet ikke regne ud. Mindre det er 154 baller, men det er meget, synes jeg. Det lyder af mig et. Så. Vi lige tage dem. Gå ned og hente en mere. Det er altså helt ny maskine, har jeg aldrig nogensinde haft før. Jeg er allerede rigtig, rigtig godt tilfreds med den. Men altså nye maskiner er jo altså også bare altid rigtig. Bare at køre med. Frem for noget, der er brugt og lidt slidt, og det siger klonk hver gang man drejer og sådan noget, det er ikke så rart. Så nupper vi lige de tre her også. Over med dem. Så var der fem mere, tror jeg. Det var der. Dem får vi også lige sat op på loftet. Og lidt frem. Og bakker vi herover igen. Altså bare kom rundt den her. Det går altså bare noget bedre, end hvis jeg skulle have brugt 15. Det kan egentlig være lidt lige meget, om jeg sætter dem helt op af hinanden.
henter jeg lige tre mere. Og får dem kørt ind på plads. Så mangler jeg de to sidste bunder. Og det her, det går jo meget hurtigere, end hvis jeg havde taget og så smidt dem op på vognen. Også med minilæsseren, så kørt vognen over til. Det kan slet ikke betale sig. Så i bund og grund, så er det jo faktisk måske hurtigst at have hø på de marker heroppe, som vi egentlig har haft nu. Men jeg vælger nu altså stadigvæk at pløje de to græsmarker om, som vi har heroppe, og så få nogle andre afgrøder stået i dem. Jeg synes, det vil give mere mening i forhold til, hvad vi skal bruge, fordi jeg kunne... Jeg ved godt, at så har jeg en lille smule travler, og jeg har ikke lige nogen såmaskine. Det kan godt være, nødt til at betale mig fra at få sol, men jeg vil egentlig gerne have noget raps, og ja, vi har et par måneder til at så raps i, men det kommer lidt an på, om enten forhandleren, han kan finde en såmaskine til mig. Brugt forhåbentlig, eller må, ja, det kan også være, at vi skal satse på at få en ny, det ved jeg ikke helt. Jeg har jo altid kørt med brugt såmaskiner, og de har jo sådan set virket upåklageligt. Der har aldrig rigtig været noget at udsætte på det i hvert fald. Men det kunne jo godt være, at vi skulle prøve at have nye maskiner for en gang. Nu er vi da startet i hvert fald med den her dejlige minilæsser. Som vi jo nok snart skal bruge igen, fordi vi skal snart have fodret både køerne og hønsene. Men hønsene tror jeg måske, at jeg vil prøve at fylde noget korn op i en vogn, og så simpelthen køre over og læse der og se, om jeg kan fylde noget i siloen derovre, fordi så tager den jo nærmest af sig selv. Så er det jo ingen sag at fodre høns mere. Nå, den får vi også i sat her. Jeg kan godt se, hvis jeg skal have meget mere hø og halm herop, så kan jeg nok lige have det arrangeret lidt på en anden måde. Så meget plads har jeg jo ikke herovre. Men hullet herovre bruger jeg jo faktisk overhovedet ikke. Der vi holder lige nu. Så den der kan vi egentlig godt sætte ned igen. Og så kan vi lige få åbent for døren og få slukket. Sådan der. Det har været mega godt. Nu mangler jeg egentlig bare at tømme den her nede. Der falder lige døren hen stå åben. Så nu er næste opgave, den er at få alt det her græs her samlet. Og få kørt over og få det installeret. Så skal vi i gang med at pløje den mark helt herovre. Men selvfølgelig først efter, jeg har tømt min autostacker derovre. Så skal vi have fodret vores køer og vores høns. Og så leder jeg stadigvæk efter et sted, hvor jeg måske kan få købt noget grisefoder, der nødvendigvis ikke lige absolut behøver kun at være i 1000 liter i gang. Fordi det er måske alt for dyrt. Det får vi se, fordi det bliver ikke i dag, vi når det, fordi klokken er mange. Det vil være spisetid. Og med det vil jeg selvfølgelig sige tusind tak, fordi I så med. Tusind tak for i dag. Vi ses i næste episode. Hej så længe.